Sådan, så du har armene herovre, og så prøver at slappe godt af i skuldrene. Du kan også godt mærke, at pulsen den kommer op sammen. Ja. Efter jeg har tabt mig, så er jeg altså holdt ved. Jeg synes, jeg kan alting bagefter. Det her det er rigtig godt. Det burde alle mennesker gå til. Jamen, jeg har tabt ca. 15 kilo, siden jeg startede hernede. Og på 3 måneder, der tabte jeg mig 11 kilo. Byline er et norsk koncept, som startede i Danmark i 1996. Og nu er der klinikker fordelt over hele verden. Det er træning kun for kvinder. Det er motivation. Og der er også kostvejledning med i. Altså jeg kommer i Byline, fordi jeg har spillet meget fodbold en gang, og det holdt jeg med. Og så begyndte jeg at tage en masse kilo på. Det var jeg lidt træt af. Jeg kunne ikke være i min kåbebukse, jeg kunne ingenting. Så jeg valgte at tage ned til Byline for at tage nogle kilo. Det, som vi arbejder med, det er elektrotræning, som går ind og stimulerer musklerne. Hej, Dorte. Ja. Du har haft det godt siden. Ja, faktisk har haft det rigtig godt. Det er jo godt. Ja. Det lyder rigtig godt. Det er en god behandling. Jamen, det startede egentlig med, at vores barnebarn han skulle konfirmeres, og jeg følte ikke, at jeg havde noget tøj, jeg så ordentligt ud i. Så jeg tænkte, der må gøres et eller andet. Og så fik jeg en prøvebehandling, og så lavede en aftale om, at jeg skulle have nogle behandlinger sådan 2 gange om ugen i en periode. Og så fik jeg noget rigtig pænt tøj til konfirmationen. Og resultaterne kommer jo ved, at vi ligesom hjælper hinanden. Og vi har haft rigtig mange gode resultater igennem årene. Og så kigger jeg lige ind til dig igen, ikke også? Det var simpelthen efter, at jeg fik min sidste søn her. Der jeg tog en del kilo på. Og da jeg så havde tabt nogle af dem, så gik jeg lidt i stå og tænkte, at nu skulle jeg have noget hjælp til at få de sidste kilo af. Er du klar, Else? Så må du gerne gå med mig. Det er, at folk kommer hos os. Måske med en lav motivation. Der hjælper det lidt, at man ved, at vi kommer ind til os. Man skal ligesom stå og fortælle, hvorfor det måske ikke er gået godt i ugens løb. At vi kan hjælpe hinanden, og vi kan snakke sammen. At man lige pludselig skal stå til ansvar for de ting, man selv gør. At man bliver mødt med, at man skal måles, man skal vejes. Altså man bliver kontrolleret hver gang, at man kommer til en behandling. Det er jo selvfølgelig fordi, at jeg har brug for nogen, der ligesom hanker op i mig. Og, ja, og holder øje med, at jeg når det, jeg skal. Fordi altså har jeg nok en tendens til sådan at slappe lidt af. Jamen altså, det er jo den motivation, man får ved at komme ned og se Dorte i øjnene, og man kan sige, at nu har jeg tabt 2 kilo, Dorte. Prøv lige se. Der er gået 14 dage, 3 uger, og nu ryger kiloen bare af. Så det er dejligt at blive holdt lidt i ørerne. Er du klar, Lis? Jeg er klar. Det lyder godt. Så Lis, så vil vi lægge nakke skulderen på dig i dag igen. Hvordan har du haft det siden sidst? Åh, dejligt. Det var godt. Jeg synes, det er så dejligt. Det er det bedste, man kan gå til. Og det burde alle at gå til, hvis de døjer med noget gigt, eller ja, det er lige om det er i skulderen, ryggen, knæeren, eller hvor det sidder. Det burde alle gøre, frem for at gå og tage alle de piller, de går og spiser, for det hjælper ikke en pind. Så sætter jeg lige de to her, fordi det er jo sådan, at når man har ondt i nakke, skulder og har problemer deroppe, så tit, så sidder det faktisk også om foran her på brystmuskulaturen. Så det, der gør, at vi også kan behandle folk med nakke eller skulder- og rygsmerter, er fordi, vi har specielle programmer, som vi kan sætte ind på områder med de lidelser, de har. Vi arbejder både i høj og i lav styrke, så vi kan hele tiden kombinere og variere tingene afhængig af kundens behov. Og de må ikke gøre ondt på noget som helst tidspunkt, men det, der er vigtigt, det er, at de tager ved. Og det ser også værre ud, end det opleves. Det er jo en impuls, man sender, der går igennem maskinen og ud i patsen. Så når den bliver placeret på din muskel, så, og impulsen rammer din muskel, så sker der en sammentrækning i musklen. Ligesom hvis du træner og bøjer og strækker armen selv. Og du slapper fuldstændig af. Det gør du. Så dejligt er det. Vi er begyndt med noget, som hedder Byline Motion, hvor folk er lidt aktive, samtidig med, at de også står og får en behandling. Ja. Hvad synes du om vores nye træningsform? Det er super. Det er rigtig godt. Det er en helt anderledes følelse, end når man ligger ned. Det foregår på den måde, at man står op under behandlingen, får alle patsen sat på kroppen, men samtidig kan man stå med håndvægte, man kan stå på en step,
man kan stå med elastik, at man samtidig bevæger kroppen og aktiverer musklerne. Så nu er der også mulighed for at få sved på panden i byline? Yes. Vi har også ansigtsbehandlinger. Det er fornyet lidt, kan man sige. Man har haft det igennem mange år, men nu har man ligesom fornyet det via at få nogle nye programmer. Man kan lave forskellige kombinationer og arbejde med ansigtet på. Det at få ansigtsbehandlinger, det skal du selvfølgelig også vende dig til. Fordi det er ligesom en underlig fornemmelse, at du lige pludselig kan mærke, at der sker nogle bevægelser op i dit, op i ansigtet. Men det er rigtig rart, og det er en rigtig, rigtig god fornemmelse bagefter. Alt andet, jeg har prøvet, det hjælper ikke en pind. Det gør det ikke. Og piller, det er nul. Så jeg går her. Og det gør jeg for livsstil. Slut.